video. I dag har jeg mine veninder med. Det er Asger, Anne-Sophie og Nicoline. Og min lillebror, han er ikke med i dag, fordi vi skal ud på sådan en shoppetur. Og sådan, så ja, det er bare det, vi kommer med. Anne-Sophie. Jeg skal lige komme til her. På en folk, eller? Ja, jeg går med kigge til det. Så lad os prøve at finde. Måske var hun sjov, fordi hun Vi er inde i H&M lige nu. Ja, vi kigger på tøj og sådan noget. Altså, hvad skulle vi? Vi er på Marasso. Ja, det er det faktisk. Ja, nu sidder vi lige og venter på, at vi får vores drikke. Ja, og jeg venter på mit navn. Altså, mit navn. Det lyder sjovt. Nej. Ej, så kom vi til. Ja, så kom vi ud af Marasso, og vi har også lige været i Matas og sådan, og også i... Ja, det må vi se. Nå, men ja, nu er vi så i Tiger og... Tiger. Ja, de to veninder er bare gået foran, så ja, vi går bare. Ja, Ej, kan vi græs? Vi har lige været i Nej, vend mig om. Ja, kom. Hvad siger du? Love shoppen. Okay, så jeg har lige været på Mac, og jeg skal tage hjem. Jeg skal faktisk se, hvad jeg skal. Så ja, så... Nej, vel. Så nå, men hvor lang tid tager det cirka? Det var alt for i dag, så tak for at følge med, og I vil abonnere. Hej. Lige over på McDonald's. Jeg håber, I vil se med og abonnere. Hej.